Sejdons praktikant Sofie har talt med børneverden Jakob Riising og komikeren Nikolaj Stokholm. De to er nemlig del af en kampagne, der hedder Det er nice at være nice. Hvad er Det er nice at være nice for et projekt? Det er nice at være nice er noget, der hedder Ultra Gala. Det er simpelthen et show, som der rejser rundt i landet. Lidt a la Circus Sumarum. Og det er mig og nogle andre fra Ultra, forskellige værter, Vafante, Page 4 og alle mulige andre, der kommer rundt i landet og laver et show. Når sidste år var Ultra Gala Det nice at være nice, handlede det om mobning. Og i år handler Det nice at være nice kampagnen om ensomhed. Så det er, hvad kan man sige, det er et overordnet ord for ligesom at sige, at vi skal passe på hinanden på den ene eller den anden måde. Okay, og ja. Hvorfor valgte du at være med? Grunden til, at jeg valgte at være med, det er fordi, jeg synes, at Danmark skal have lov til at se mig. For pengene, udelukkende. Jeg er rig i forvejen, men er blevet usædvanligt rig efter den her omgang. Der er til en ny carport og alt muligt andet. Og så lidt for og i håb om, at børn rundt omkring altså ligesom bliver flinkere mod hinanden. Men mest pengene. Har du selv oplevet ensomhed? Ja, men der, man oplever jo ensomhed i ny og dag, og jeg ved ikke. Det er jo sådan, at når man laver tv, og når man bliver en sjov gut og laver stand-up, så har man været utrolig meget alene. Så ja, jeg har oplevet ensomhed, og se, hvad der kommer ud af det. Jeg har faktisk følt mig lidt ensom i en periode af min barndom. Altså, det var ikke noget, der var kæmpe katastrofalt, og jeg tror, det er noget, som de fleste på en. Har du nogensinde prøvet det? Altså, hvor man lige føler sig lidt ensom? Ja. Og men nogle gange, så er det altså også noget, der sker op i hovedet på en selv, og det er der ikke noget forkert i. Men så skal man nogle gange bare lige hjælpes til, at det, altså, det er ikke fordi, man er en freak, fordi man ligesom føler, at ens venner måske ikke er det fedeste, og man behøver ikke gøre et eller andet drastisk, men så kan man ligesom bare at videre fortælle, at det altså, der er, det skal nok gå alt sammen i den sidste ende. Okay. Har du selv oplevet ensomhed? Synes du, at Line ikke der er meget alene? Det synes jeg bare, det er et provokerende spørgsmål, Sofie. Gider lige lade være med det, vi er i gang med at lave noget fjernsyn herop. Undskyld. Hvordan kan man være en god kammerat? Der vil jeg gerne sende en personlig hilsen. Okay. Ja. Til Martin Kollerup. Vi gik i 6. klasse sammen på Greve Privatskole. Og jeg vil gerne lov til at sige til dig, Martin Kollerup, at hvordan man er en god kammerat, det var du fucking ikke. Og jeg vil gerne have en sprit tus tilbage i dit dumme svin.